Hej Damper. Ja, jeg var en ude i gruppen, som havde mange problemer med sin griffin. Og griffin, ja, jo, den kan faktisk være rigtig bøvlet at vigge. Fordi hvis man ikke får vigget den ordentligt, så sker der altid det, at juicen den løber lige igennem. Eller også, når man skal skrue kappen på, men det, eller den her kogen på. Jeg skal nok prøve at forklare det så godt som muligt. Jeg har puttet vat her i den ene side, og jeg gør den lige klar her også på den anden side, så I kan se. Og altid når jeg skal vigge, det vil sige, at jeg gør det, at jeg tager mit vat og klipper cirka i den her bredde her. Så piller jeg lige det ene lag af, faktisk kun det ene lag, og det suger ganske udmærket. Jeg ved, mange piller begge sider af, men jeg synes ikke, det er nødvendigt. Så ruller jeg den lige spids herude i enden, så jeg kan putte den ind igennem kolben. Som det her. Så stikker jeg den lige ind her. Ja, den drejer lige lidt der. Den drejer lige lidt. Og så tager jeg altså lige min pincet og lige trækker den ind igennem her. Og den skal helst køre ikke stramt, men heller ikke for løst. Altså sådan lidt smooth. Det er noget, man får i fingrene på et tidspunkt. Nu kommer vi til det, der er det mest vigtige, når man skal vigge sin griffin. Det er, at hvis I kigger ned hernede, og det er så svært, fordi det kører jo spejlvendt her. Men hvis I kigger hernede på den her griffin, ja, nu følger jeg omvendt her, jeg drejer den lige lidt. Her, der suger, i den kanal, der suger den juicen op igennem, og det vil sige, vattet, det skal ned og ligge nede i den kanal der. Men du skal ikke proppe for meget vat derned, fordi når du skruer kogen på, så kommer du til at hive og vride i vattet, og så kommer det til at sidde forkert. Den er lidt bøvlet lavet, den her tank. Men nu viser jeg lige, du skal klippe vattet skråt, sådan at du kan få en snip ned i det hul, uden at det kommer til at fylde for meget. Og det prøver jeg lige at vise nu. Den må ikke være for kort, og heller ikke for lang, fordi ellers så går den for langt ned. Og så er det så, du får bøvlet med det der vat. Jeg klipper den lige skråt her. Skal jeg lige se, den er for lang. Den må nemlig ikke gå ned til bunden. Jeg klipper lige en gang til her. Yes. Hvis du så ser her, den her snip, den skal gå ned her i det her hul hernede. Og den skal ikke gå længere ned end lige til bunden dernede. Og så skal den helst fylde kanalen op. Jeg gør det, at når jeg skal have den sat til, så tager jeg noget juice og gør den våd og pakker den til. Vi skal lige se, hvis jeg lige gør det her. Hvis jeg lige tager noget, jeg tager lige noget juice her. Det kamera, det er ved at sejle ned, kan jeg se. Jeg skal lige have rettet på det. Det er typisk. Det er altid så svært at få sådan noget til at hænge. Du kan næsten have et eller andet stativ eller et eller andet til lige. Nå, men så gør jeg det, at jeg lige putter noget juice på. Jeg skal lige have den. Jeg har sat noget klassisk musik på, fordi nogle gange, så kan sådan noget her godt drille sig meget. Og jeg tænkte, nu når jeg skulle lave den her video, så er jeg nok nødt til at prøve at sætte lidt klassisk musik på. For at bevare roen, fordi nogle gange kan man godt blive lidt irriteret. Nu lægger jeg det lige ind, og så viser jeg det lige bagefter, hvordan jeg gør det. Og det er et pillearbejde, det indrømmer jeg. Den skal helt ind til. Lige et øjeblik. Lige et øjeblik.
service eller lige. Det skal være noget i den her stil. Og jeg vil sige så meget, det er ikke altid jeg vinder, når jeg vigger denne her. Jeg kan godt sidde og lave den helt klar, og så sker der så det, at juicen den bare suser ud igennem. Og når den gør det, så må jeg starte helt forfra igen. Så den kan godt trække tænder ud, den her Griffin, synes jeg. Jeg ved ikke, det kan godt være, at nogen er sindssygt heldige hver gang, fordi jeg har været heldig flere gange i første forsøg. Men det er altså langt fra, jeg er det. Det må jeg indrømme. Jeg kan lige se en gang, jeg lige lægge den her ind også. Nu har jeg lavet 2. Jeg håber, I kan se dem ordentligt. Men de skal simpelthen bare lige ned i kanalen. De skal lige ned og ramme bunden, og så lige fylde kanalhullet ud med vat. Men heller ikke mere end det, fordi ellers når I så drejer. Jeg kalder det for en kone, nogen kalder det for en karpe. Kært barn har mange navne. Når I skruer den ned over her, hvis der er for meget vat, så skubber den vattet væk. Og det vil sige, så har du en åben kanal. Når du fylder juice på, så løber det lige igennem og lige ud igennem dit airflow ned i bunden. Så det er sådan, jeg gør det, og jeg håber, at dig, som spurgte, om jeg ikke kunne lave en video, kan få held og lykke med det, fordi det er ærgerligt, når man får købt sig en tank, og man hører rigtig godt om den. Det er en meget god tank, det er ikke så meget det, men det at vigge den, det er godt nok op ad bakke. Men i hvert fald, nu tager jeg lige kameraet op her, fordi man kan vel ikke lave en video uden ikke også at blæse en sky. Ja, jeg er ikke blevet barberet et par dage, som du nok kan se. Jeg skal lige have zoomet ud, så kønner jeg heller ikke i nærbilledet. Sådan der. Men nu kan jeg jo ikke blæse en sky for min Griffin, men jeg er jo vanvittigt glad for min Tornado, og Tornadoen den er meget, meget nemmere at vigge. Men der kommer i hvert fald lige en sky herfra. Og så er jeg kun et at sige her til sidst, og det er op med dampen.